Dag alle sammen. I dag der starter vi op på Python tutorials igen, og vi gennemgår lists, som vi også havde lidt om i forrige video, hvor vi havde logik med if, elif og else. Så igen, det er der vi starter op. Vi starter op ikke med lists, og det er meget simpelt. Det er jo egentlig, som jeg kender det fra normal hverdag, lister. Det kan være med navn, det kan være med tal, det kan være nogle, jeg har lyst til at putte i dem, ikke? Af hvad du nu kan putte ind fra en computer af. Så vi starter ud med at lave en liste. Den kalder vi bare list. L-I-S-T. Lige med. Så for at Python skal vide, at det er en liste, vi kan jo ikke bare skrive tilfældige ting her. Vi kan jo ikke bare skrive, for eksempel hvis det skal være navne med strings, så kan vi jo ikke bare skrive Bob, og Benjamin, og vi siger den der i godsøjne. Og lis. Altså vi kan jo ikke bare, det er jo ikke en liste det der, det vil Python ikke forstå. Hvad vi skal gøre, det er at vi skal starte med det jeg kalder start og slut hæfteklemmer. De to fine tegn der. Og så skal vi så skrive det derind. Hvis vi starter med tal, det kan være 5, så skal man sætte et komma for at fortælle, at nu kommer næste tal. Det er 14, komma igen, 17, komma, 20, komma, 2, komma, 50. Og det er sådan set vores liste. Og der skal ikke noget til det sidste her, der skal ikke være noget. Så nu har vi en liste. Så vi kan bare sige print list run. Ja tak. Og der har I vores liste. For vi kan også printe de individuelle elementer ud herfra. Så vi kunne for eksempel printe element 1 ud. Det gør vi jo ved at lave den der parentes der. Så det er faktisk ikke parenteser, det er hæfteklemmer også. Og så sæt den i til 1 ind. Og run. Men nu ser jeg jo noget der er interessant. Fordi jeg sagde jo list 1 her som element nummer 1. Men computer de har nemlig det der, de starter ikke med at tælle ved 1, de tæller fra 0 af. Så også selvom det her det er element 1, så er det første element altså element 0. Så hvis jeg skifter om til 0 her og siger run, kommer 5. Så det første element i en liste, og det vil I også opleve senere hen, at når en computer den skal få lister og lignende tables og slags, så starter den altså ved at tælle fra 0 af. Så det første element det er altså 0. Godt så. Vi kan også listen, det er jo hele den der. Vi kan også tilføje ting til listen. Nye tal, den slags. Det er for eksempel list dot append. Og vi vil gerne tilføje 70. Og så klikker vi run igen. Vi skal lige klikke list, så I kan se den der tilføjer. Print list. Som vi så kan se så først, så printer den her liste ud, som vi får her. Så tilføjer den 70 til listen, som den så printer ud, og det er det vi får hernede, hvor 70 bliver tilføjet til sidst.
Så det er jo meget nemt at tilføje ting. Igen, vi kunne også have gjort det med navne. Vi kunne have brugt is Bob og Benjamin Jep, hvor det vil være fuldkommen det samme, hvor vi så bare hernede skal tilføje en string i stedet for. Kunne egentlig også nok godt i realiteten bruge et tal, men nu er det jo, vil vi jo helst have en liste af navne, og der kan vi sige Bjørn. Og igen run. Så som I kan se, den fungerer også helt fint med strings jo. Og igen, det kan være, hvis man vil have en... Det kunne jeg hvis man vil have brugernavn, det kan også være, at man vil lave en liste med navne, der skal op til ens fødselsdag. Med dem, der skal inviteres til ens fødselsdag, så kan man skrive deres navn ind i en liste, så kan du printe dem ud og bruge for eksempel append til for nye og sådan ting. Altså så kommer vi godt nok ind i, at man så også selvfølgelig lige skal kunne gemme dem til en fil. Det kommer vi til senere i en senere video. Men hvis vi kommer videre med list, så kan du også sige list.remove. Og så her, der skal vi specificere, skal vi simpelthen sige, hvem vil vi fjerne. Vi vil gerne fjerne Bob. Og så kan vi selvfølgelig prøve at sige print list igen. Og som I kan se, først så har vi den med list Bob Benjamin Jep. Så har vi den, hvor John er tilføjet. Og så har vi den, hvor Bob er væk. Man kan også fjerne elementer på en anden måde ved at bruge deres ID igen, for eksempel 0, 1, 2, 3, 4. Det kan være, at du for eksempel har en liste, du gerne vil med en masse ting, hvor du gerne vil have dem fjernet. Der kan vi bruge app med list. Slutter hvor vi ikke har fandt list.pop. Og hvis du bare bruger pop, så som vi se print list. Hvis man bare bruger pop som den er her, uden at det er givet ID, så fjerner den bagerste her. Men vi kan også specificere hvilken en vi ud fra ID. Så vi kan også sige 0. Og run igen. Og den her gang var det list, der forsvandt. I stedet for heroppe, hvor det var John, hvor jeg brugte pop. Så sådan kan man også gøre det, og det er jo rigtig fint, hvis du har et loop, og du gerne vil fjerne det første eller sidste element. Hver gang den tager en runde i loopet, så har du bedt den om at poppe et af elementerne, indtil at for eksempel listen er helt tom. Det kunne for eksempel være, at jeg får name, det vil også se det dansk navn, in list. Der vil jeg gerne have den til at print list.pop. Og hvis jeg siger 0, vi starter fra 0 af. Og så siger vi run. Så kan I se, at Benjamin og John har det printet ud. Benjamin og Jeff bliver printet ud. John burde egentlig også lige hvorfor den ikke gør det, det kan jeg ikke svare på. Men vi kan selvfølgelig prøve det fra den anden side af. Run mode jo okay.
Der er det så John og Jeff, der kommer ud. Lige hvorfor den glemmer den sidste, det er jeg faktisk ikke sikker på, det kan jeg desværre ikke helt præcist svare på. Men jeg lige prøver at sige print list run. Okay. Jo, mit navn er der så stadigvæk i listen, men der er så kun et navn tilbage i listen også. Men ja. På en eller anden måde så gemmer den jo mit navn i listen, men det er pop. Du kan bruge det til at i hvert fald at tage det første element i en liste, eller det sidste. Du kan også tage ind midt i, men der synes jeg det er sådan lidt, det bliver lige sådan, der synes jeg der bliver det lidt rodet. Det er i hvert fald, det er i hvert fald grundprincippet i, hvordan du kan bruge lister til at tilføje ting og også fjerne dem igen. Og også lige lidt hvordan du bruger dem i et loop, men det vil jeg sige, det kommer vi også mere ind i en senere video. Så jeg ved godt, det ikke var særlig pænt her i, men i en senere video. Men hvis I kunne lide videoen her, så leave et like. Eventuelt kom med en kommentar, hvis I vil se flere videoer og tutorials på programmering i Python og de andre ting, jeg laver på kanalen. Så kan I subscribe, og I kan se, hvornår den næste tutorial kommer ud. Også inden for andre emner. Udover den her basale serie, der har jeg også nogle videoer, hvor jeg fortæller om, hvordan man kan bruge Python til andre ting. Projekter og sådan nogle ting. Man kan lave små programmer. Så I må gerne abonnere, subscribe altså, for at følge med der. Til hvis der nu er en eller anden, der ved, hvordan det der list pop der 100% fungerer, hvorfor at mit navn det får lov til at stå tilbage her, så må I meget gerne skrive det i kommentarerne også. Det vil jeg faktisk meget gerne finde ud af. Men ellers håber I nåede det, og så ses vi næste gang.